Der er egentlig pæt 100%. Der sidder han altid ham. Pas på pitten. Jeg går med og hjælper pitten. Jeg ved ikke. Så burde han have skudt ham der nu. Fuck! Der sidder en anden. Pit. Fuck en teammate, man. Hvor du vil. Hvor er du fucking ulækker, mand. Hvor er du klam. Fucking...